Hej YouTube, og velkommen til en ny... Ja, jeg ved ikke, hvad det er, for det er ikke mega fredag i dag. Og ja, grunden til det, det er faktisk, at jeg er nødt til at lave den her video om torsdagen og uploade den om torsdagen. På grund af, at i morgen skal jeg nemlig med mit fodboldhold til Holland. Ja, det er fedt nok, hvis jeg så 10 timer i en bus. Men så, jeg har derfor valgt at uploade den her om torsdagen, i stedet for at lade være med at uploade nogen. Så ja... Det er bare lige hurtigt information. Skal vi ikke bare komme i gang med videoen? Men ikke igen. Ja, er det nok til at fortælle, at jeg har fået om igen? Og den her gang er det ikke min storsøster, der har fået den. Altså, jeg ved godt, jeg sagde for 2 måneder siden cirka, at da jeg havde om, at jeg sikkert ikke ville få ham igen. Det gjorde jeg så. Eller jeg sagde, måske efter et stykke tid, men jeg havde grejet med allerede i maj. Så det er fedt nok, så... Hvis I kunne lide den her video, jeg har jo nyt at lave den her. Så hvis I kunne lide den her video, like, kommentere, hvad I synes om det, om om I vil se flere af de her slags filmagtige kortfilm. Så ja, like, kommentere og subscribe meget gerne, for jeg vil gerne få op på 60, inden det bliver sommerferie. Så ja, i hvert fald, vi ses i dag, og ja, jeg håber at næste gang kan jeg uploade på en fredag og ikke på en torsdag. Hej.